Goddag og velkommen til Åby Trailer. Mit navn er Kim. Nu skal I fandme til løje, mine damer og herrer. Her har vi en nyhed fra Hulco. Det er en maskintrailer, og jeg ved godt, at man plejer ikke at sige, at størrelsen har noget at sige, men det har det altså i det her tilfælde, for her får man en helt ny model, der er ekstra lang og ekstra bred. Vi taler 4,69 meter i længde indvendig mål og 195 i bredde. Den er, som vi kender den. Den er stærk og robust bygget, varmgalvaniseret og med alubund. Det viser jeg herovre på den anden. Den kommer hjem med det stærke næsehjul. Den kommer hjem med den store rampe, 150 cm rampe, med det stærke låsetøj. Det kan vi lige vise på den her over. Det er, hvis du spørger mig, er det markedets absolut bedste maskintrailer. Og nu i en størrelse, så der virkelig er plads til både maskiner og grej. Kraftig lukkemekanisme. Store fjedre, så det er nemt at åbne og lukke igen. Det her aluminiums kassettesystem i bunden. Så hvis man skulle ødelægge en eller to eller tre, så kan man nøjes med at bore popnitterne op og skifte dem ud. Frem for at skal skifte en hel bundplade. Så du kan købe en af gangen, hvis det skal være. Kraftige markeringslygter, store suringskroge inden vi. Den har den her bjælke her på siden, hvor der også er mulighed for at suge noget fast. De kommer med enten to aksler eller tre aksler. Det er 3500 kilos total og med lastevne op til 24-25. Det er som sagt 4,69 meter i længde og 195 i bredde, så her får man virkelig noget volume. Som sagt, så er der plads til både maskiner og grej. Og prøv at tænke sådan noget som det her, der er der tænkt på det. Smørnibler i låsene her. Smørnibler hernede, hvor aksen går, hvor lågen den kører i, så med tiden, så bliver der ikke det samme slid på den her, som der kan blive på mange andre lidt billigere trailer, for det kan smøres op, og det kan holdes ved lige på den måde. Som sagt, to aksler, eller tre aksler, kraftig næsehjul, suringskrog herude også, og selvfølgelig bremser på. Den er forberedt til, at der kan sættes gittersider på. Vi har dem ikke endnu, for traileren er så ny, så vi har ikke fået det merchandise, der kan få sig til. Men Hulco har lov, at det skulle være her inden årets udgang, så skulle der være mulighed for at kan bestille i hvert fald. Så hvis man ønsker nogle gittersider, så kan det også lade sig gøre. Vi har jo noget attraktiv finansiering, i enten til privat eller til erhverv. Og jeg har masser hjemme på lager, så jeg kan levere med det samme. Og om ikke andet, hvis du tænker, I er interesseret i at skulle ud og investere i en ny maskintrailer, så synes jeg, I skal komme ned og se den, og så kan vi tage en snak, og vi kan eventuelt prøve at køre maskinen op på den, hvis det er det, der skal til. Igen, jeg synes, det er markedets bedste maskintrailer. Det skal jeg selvfølgelig lade være op til jer, men jeg synes, I skal komme ned og se den og prøve den, fordi her har vi virkelig med noget godt kram at gøre, og nu får I en auto eller en maskintrailer, hvor der er plads. Som sagt, jeg har dem på lager og kan levere med det samme. Og I kan jo gå ind på vores YouTube-side og se videoer og alt det andet, vi også sælger heroppe. Og eventuelt vores Facebook-side, og I kan også gå ind på vores hjemmeside og se. Og der er de lagt ind nu med mål og med priser. Jeg håber at se jer oppe hos Åby Trailer. Vi ses!